Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag sidder vi inde på strandet, som altid. Og ja, vi kommer på 4. Jeg har lige sådan det her på. Sådan der på Respedep. Ja, jeg håber min mic er okay. Og ja, ellers er det simpelthen bare mig, der lige tænkte, at vi skulle lave en video. Det er lidt længe siden. Giveaway, den slutter i morgen. Og jeg tænker bare simpelthen, at vi løber lidt rundt. Jeg ved ikke, om den her video bliver så sindssygt god. Jeg vil helst ikke på sådan nogle der, fordi de har en masse teammates som ham der. Så ja. Det er sådan lidt trist. Derfor får jeg ikke dræbt så mange for tiden på strandet. Det er mest bare trade til sådan noget, jeg får enchanting og sådan noget, jeg får dirigere på. Jeg får dræbt en gang imellem. Men det er aldrig P4, det er kun P3. Dræbt en med det her. Bex UC og Rex UC. Oj, Rick by Garfa. Nej tak. Jeg skal ikke mod jeres 3-mandsteam. Nå, men ja, jeg tænker ikke simpelthen, jeg vil vise mit chestroom frem i den her video. Det er måske ikke så stærkt, men vi klipper lige indtil, at jeg kan komme derover. Og så er vi tilbage her, og ja, det her det er simpelthen mit chestroom. Og jeg har lavet det her. Det er sådan lidt nemt, fordi at jeg døde med alle mulige vilde ting inde her i min celle. På grund af prison plates og sådan noget. Folk kunne bare bokse ind. Med vi stod og slog med en skyfjord, og de stod oven på prison platesene. Og så døde jeg så. Men ja, jeg har en okay del af emerald blocks. Så har jeg en charting table her. Charting ting. De er P3 hjelme. De er sko. P3 sko. Og så sådan noget der en gang imellem. Vi kan starte herfra. Ejensammelser, guldsammelser, kammersko. Og så enchanted ting. I ser bare til, hvis I vil have noget, det skal egentlig bruge. Så sådan nogle rødkister her. Hvis jeg skal skynde mig, hvis jeg bare lige kan lægge noget af. IV-hjelme, og så ligger det så lige noget enchanted gear. IV chestplates. Det må jeg egentlig gerne købe, hvis I gider det. Jeg har ikke brug for dem. IV-bukser. IV-sko. P3 diasko. Og P3 hjelme. P3 diasplayt og P3 diabukser. Jeg søger virkelig meget diasplayt diabukser. Nogle gange vil trade det, så ellers giver mig. Jeg har et elsværmand her, jeg kan godt lave nogle flere. Og det er simpelthen normalt lige. Kommer vi herover. Og så er vi tilbage her. Og det er simpelthen bare lige fordi, at jeg optager med et normalt bandicam, og man kan kun optage 10 minutter gangen. Og der var lige gået 10 minutter der, så ja. Det er derfor, jeg lige smed et klip. Fuck, det er sindssygt det her jo. Undskyld mit sprog, men det her det er jo sygt. Du kan få hele mit... Hvad? Fuck, jeg tror der er en efter mig. Ja, det var der. Jeg starter forfra. Hvad i? Bakke, gå væk. Han gapper lol. Fik jeg ham virkelig så low? Please, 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 please. Please. Lad nu være, lad nu være, lad nu være. Rick by Garfa, styr jer, styr jer, styr jer, styr jer. Styr jer, styr jer, styr jer, styr jer, styr jer. Lad være, lad være, lad være. Rick, så se. Kom nu, kom nu. Hvad? Yes! Det var tæt på det der. Det her, det er så sindssygt, hvis han giver mig hele hans chestroom. Det er jo sygt. Altså bare den her donate, han har givet mig alt det her non-broke P3. Og så mere. Jeg ikke har en punchbow mere. Nu camper de der mig. Jeg tænker lige vise klipper ind til det. Så er vi tilbage her, og han dropper simpelthen mere gear. Fuld P3. Nej, det er jo det. Hvad sker der for det her sidst? What the?
Skybuer. Sværmandsvær. Gaps. 10 gaps. What the? Ej, det er jo sindssygt. Mate, seriøst. Jeg har en tredje. Nej. Oh shit. Ja, det er lige meget, han ved godt, hvad jeg mener. Ja, lidt mate. Mate, kan jeg ikke få den der? Har jeg 18? Nej, okay. Har 2 TC til dig. Mate, please. Jeg vil vildt gerne have den der, men 1000 tak. Seriøst. Det her, det er jo vanvittigt. Ja, sorry, jeg ikke lige sagde noget, men jeg prøver bare at lade være med at blive set. Lort, lad være, mate. Please, mate, gå væk. Ikke nu. Kom nu. Yes. Tæt på. Nå, ja, vi kom hen med det. Og det her, det var simpelthen det, han har stået med lige før. Det er sindssygt, det her. Så lægger vi det bare lige her. Og ja, jeg klipper lige indtil vi er der igen. Ja, og så er vi tilbage her, og han donerer simpelthen bare piratgear. Det er jo vanvittigt. Hvad? Giver han mig det? Nej, det gjorde han simpelthen. Nej, hvad? Mate? Seriøst. Top donator. Nej. Har det på? Ja, okay. Ej, det er jo sindssygt. Har masser endnu. Kan jeg lige prøve, om jeg kan komme ud over her. Burde man godt kunne, lige meget. Jeg håber bare godt nok, jeg ikke gør med den der på mig. Okay, lort. Nej. Nej. Det er løgn. Det er seriøst løgn. Det skete bare ikke. Det skete simpelthen bare ikke. Quinn, fik du det? Jeg ved ikke, om det står så rigtigt. Det er fuldstændig ligegyldigt. Please, mate, fik du den? Please. Kom nu, men please. Yes, han, please. Yes. Tusind tak. Du må gerne beholde noget piratgear, fordi du er så sød at give mig det igen. Nej. Ej, det var det sødt. Tusind tak. Svært. Det er nok også meget dårligt. 2 sek. Så jeg simpelthen bare lige, vi klipper. Ja, og vi nåede simpelthen tilbage med det hele. Vi døde med ingenting. Eller jo, men den der, i hvert fald den ting, jeg gerne vil have tilbage på det sidste 3. donate. Men jeg vil sige tusind mange tak, fordi I så med på den video. Smid et like for den her vilde donate, og for at jeg optager. Håber I kan lide det igen. Jeg tænker bare lige at gå lidt tid, siden sidst vi optog. Ja. Smid subs til kanalen, den hedder Hundenbys. Vi er så tæt på snart at runde de 1000 subs, og vi glæder os så meget. Så hjælp med det, og ellers så håber jeg bare, I glæder jer til at se en masse nyt, eller noget nyt for vores kanal. Hej.